بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Så har Mutti. Går det godt? Det går meget godt. Det går fint. Hvad går du rundt og laver for tiden? Læser gymnasiet. Læser gymnasiet? Ja. Hvordan går det? Det går ikke så godt. Hvordan det? Altså, jeg har for meget fravær. Jeg laver ikke mine ting. Det lyder ikke godt, man. Nej. Det lyder ikke så. Du går i skole, jo. Du går ikke i skole, hvis du ikke laver noget. Jeg ved det godt. Altså, mit fravær er oppe på 60%. 60%? Du går ikke i skole, jo. Okay, så du må have en masse fritid. Hvad laver du så der? Jeg var ikke så meget. Jeg er bare derhjemme lidt. Hænger du stadig ude med Ahmed og Mohammed og de der gutterne? Ja. Jeg ses ikke med så mange. Skal vi ikke løse dine problemer her? Hvad hedder øl på arabisk? Bitter. Birra. Jeg har lidt mere. Du tager lige min nave. Skål. Du har ikke helt mængder. Nej, desværre. Jeg skal ikke drikke. Det er svært. Så der smager det. Skål vi i hvert fald. Vi prøver. Skål dansker. Og jeg er også god til dig. Dansker. Bilal. Shabab. Er det ikke Shabab? Hvis jeg siger Bibi, så er det helt klart Bilal. Sohbe. Jeg er i Hellerup. Jeg er lige sådan bedre. Jeg er lige sammen med nogen fra Hellerup. Hvordan går det? Det går ikke så godt. Hvordan kan det passe? Det er jo fordi jeg tager ikke i skolen mere. Jeg gider ikke. Hvorfor ikke skolen? Det er vigtigt for dig. Jeg føler mig stadig ikke helt splittet, og jeg ved ikke, jeg vil gerne tilbage til min tro. Men den her verden, det giver mig ikke mulighed for det med alle de frister, så jeg har. Det er kun midlertidigt. Det er også penge og alt det der. Det er midlertidigt. Jeg tænker på din fremtid. Tænk på din familie. Skal du ikke have en kone, børn, et hus, en bil? Der er ingen grund til, at du skal ødelægge det, fordi du skal hygge dig, mens du er så ung her. Okay? Eller, hold da, skal du gøre guld. Guld, hvis man er der. Vi tager overordentligt godt imod fremmede, og lige meget hvor godt vi tager imod folk, så er problemet jo, at der er for mange i Danmark med muslimsk baggrund. Jeg kan godt forstå, at du gerne vil være i Danmark. Men det nytter bare ikke noget. Jeg synes bestemt ikke, at man bør bære tørklæde i det danske samfund. Det har du sagt. Men bør man lade være med det, fordi at du synes, det er forkert? Undskyld, du har vel ikke en lighter, Malone? Jo, det er bare godt. Det er Brian inden for TV. Ja. Er det ikke det? Jo. Hej så, Mutti.
Hej, jeg er Brian. Hvad var det nu, du lavede inden for DR? Jamen, det er, du tænker nok på... Det var meget sjovt, fordi det plejer ikke at være så nogen som dig, der genkender mig. Ja, okay. Eller altså, på din alder, det lyder forkert. Ja, okay, ja, okay. Du tænker nok på Krysters Kartel. Jo, ja, ja. Det var skide sjovt. Nå, det var skide sjovt. Fuh, tjener man egentlig mange penge inde i filmbranchen? Det kommer også godt på, hvordan det går. Det er okay. Lidt forskelligt. Ja. Men det kan man da godt. Ja. Hvad kan du lave? Jeg går i skole, og har ikke et arbejde, men leder stærkt. Nå, okay. Du er virkelig interesseret i det. Det synes jeg. Du har vel ikke noget job liggende? Nej, jeg har ikke job liggende, men sådan en runner, halløj. Ja. Ja, jamen, det er helt fint. Altså, jeg er frisk på det hele. Det er bare fordi, jeg har en kammerat, der hedder Kasper, ja. Som er med et produktionsselskab. Mm. Og jeg ved faktisk, de søger nogle runner. Jo. Så jeg kan ikke love dig noget, men jeg kan jo lægge et ord ind. Altså. Jeg kunne sende en ansøgning, hvis det var til dig. Ja, det er nok en god idé. Finde ud af det derfra. Ja. Find mig på Facebook, ikke? Jo. Så kan jeg sende retur med hans nummer. Eller jeg kan ikke love noget. Nej, det er helt sikkert. Ja. Men så er ingen chance, jo, ikke? Jo, klart. Jo. Jamen, det er selvfølgelig. Selvfølgelig, mand. Tusind tak for det. Få så god dag. I måde du. Hej. I det danske land, det ganske land. Her hvor Roskilde Festival anes som Axis Mundi, og hvor endestationen er Hundi. Selvom der i landet er velfærd, føles hans splittet straffeattest som et genfærd. Lejligheden bliver ransaget samme dag han får jobafslaget. Ja, Mundi. Jeg synes, det er egentlig en ret fin ansøgning, du laver. Der mangler måske, altså du kunne måske mangle nogle erfaringer i forhold til vores branche. Men det er ikke det, der afgør. Vi har den politik her, at vi skal indhente en straffeattest. Der er desværre nogle punkter på din straffeattest, som... det er det, man kan sige, det er en plettet straffeattest. Og vi har den politik, har jeg lige tjekket med produktionsselskabet, at man ikke ansætter folk med pletter på straffeattest. Desværre. Jeg er ked af det, men jeg vil sgu gerne have ansat dig, sådan set. Men der er simpelthen bare en politik. Ja. Det er ked af. Tusind tak for din tid, og du må have held og lykke, ikke? Jo, tak. Ja, det er godt. Er det godt, Mundi? Hej. Eksisterende er situationer som disse, med denne dybde fra samfundets risse, pinligt. Man løber stafet mellem det ulovlige og det legale, og planen om en hvid indkomst er ved at dale. Men han vil holde kadencen, dog er han ikke at finde i balancen. Det her er seancen. Han anes som uegnet til det danske system. Derfor er alle oddsene med ham, når han går gadeplan. Han bærer nu fortsat gadens emblem. Så godt ud. Tak. Hvordan har du det? Jeg har det fint, hvordan er det? Stille og roligt, Roller. Hvem er skole? Stille og roligt. Har du penge og sådan noget? Nej, jeg har ikke et arbejde. Du har ikke noget arbejde? Ja, du kan hjælpe med den der. Skal du hjælpe med den der? Ja. Har du telefon på dig? Ja. Det er sgu. Thank you.
mand i vesten. Den unge mand tilpasser sig nogenlunde, men fra nu af skal du have i mente, at de unge er unge, og for evigt i dette liv vil der eksistere snavs på den tunge. Han uddanner sig, og SU'en rækker ikke til materialismens indtræf på ham, så han opfatter en eksisterende efterspørgsel. Han imødekommer efterspørgselen. Nu er der flere ressourcer til at indfri denne forførende verdens bevilling til materialismens indtræf. Så hvad så? Det er din nye job, eller hvad? Ja. Det er fedt, ikke? Det er fint, da. Er det det? Ja. Er du dum? Nej. Nå, så hvad så? Du er snart dum. Nej. Hvad med din skole? Den passer. Ja, passer den, da? Hvordan vil du passe begge ting på en gang? Du kan ikke have det der job og passe din skole. Hvad tror du, du går i skole med den her trøje? Hvad så? Okay. Så skal du vise dig frem, eller hvad? Nej. Du kan ikke vise dig frem med din karakter, eller hvad? Eller din personlighed? Jo. Nå, så hvad har du brug for at gå og lave sådan nogle ting for? Der er ikke nogen god ende på det her. For hvad? Hygge. Du får mange nye venner og alt muligt, ja? Ja. De er ikke dine venner. Dem, der er sammen med dig, når du ikke har en krone, det er dine venner. Kan du ikke se det? Ja. Ja, wallah, da jeg hørte, at jeg blev fucking sur, er du med? Wallah, jeg gider ikke høre på det der pis mere, og nu har vi haft den der samme slut. Ja. Wallah, jeg tager ikke pis på dig. Jeg gider ikke komme og sige det til dig en gang til. Fahmet? Ja. Kom og se mig.
Find dig selv. Verden er ikke, som man tror. Folk vil gerne være en ener, men de er bare nogle toer. Lad være med at finde en livsstil på hylderne. Reklamerede virkeligheder tier på de fortiede sandheder. Fiktive personer kan du kun drømme om at blive. Konger har tit set deres fald, og i så fald findes der altså forfald. Tony Montana var en fiktiv person. Det er en af de letteste livsstile at vælge. Vælg om, min bror. Kig indad. Livsstil bliver desværre serveret på et sølvfad. Find dig selv.